Vi oplever, at vores gæster de stillede meget de samme spørgsmål og meget sådan, almindelige spørgsmål om for eksempel omkring, hvilken film går der i aften, eller hvornår åbner biograf. Så vi oplever, at vores medarbejdere brugte tid på at svare på en række standardspørgsmål, som man rigtig godt kunne finde svaret på selv, hvis man søgte lidt. Så derfor gav det mening for os at få en chatbot, der kunne svare på de her mere gængse spørgsmål, sådan så vores medarbejdere kunne bruge deres kræfter på de lidt mere komplekse sager. Men altså, vi startede ud med den her intent Q&A chatbot, som var decideret svar på et konkret spørgsmål. Og det virker i sig så meget godt. Det vi kunne se, efter vi har begyndt at få tilpasset, vi har fået svar på langt de fleste spørgsmål, det var, at vi kunne stadig se, at et meget almindeligt spørgsmål for vores gæster, det er, hvornår kan jeg se den her film ude i fremtiden? Og vi programlægger kun en uge frem ad gangen, så vi har ikke svaret. Vi fik lavet en funktion efterfølgende, hvor man kunne skrive titlen på den film, man nu gerne vil vide noget om, og så blev man sendt direkte over i programmet, som så kunne vise, når vi viste filmen. Eller hvis den ikke var programlagt, så svarede, at den er ikke programlagt endnu, og du kan finde det her senere. Så vi får den her funktion på nu, hvor man bedre kan søge på en filmtitel. For det er meget gængse spørgsmål, det er, hvornår kan jeg se X-film i den X-biograf X-dag. Men vi har set på chatbots tidligere, og vi har været en del af et projekt sammen med vores moderfirma Egmont. Og der blev de chatbots, der var undersøgt det var for komplekst at føde, kan man sige, med spørgsmål-svar. Og det var også alt for dyre løsninger i forhold til, hvad vores behov reelt var. Så derfor stoppede vi med at være en del af de projekter igen, for det gav ikke nogen mening for os. Da LeadDesk så henvendte, så var der egentlig to ting, der triggede os. Det ene, det var, at LeadDesk havde Finkino, vores pendant i Finland, finske biografer, som kunde. Det var interessant for os, at de havde en kunde allerede i biografverdenen. Og så var det også med en pris, som gjorde hele den her case meget nemmere at regne hjem, kan man sige, i forhold til at kosten til en chatbot og hvor nemt det var at tilgå. Så på den måde så gav det for god mening at prøve det af, om det virkede. Umiddelbart så kan vi se, at de gæster, der har stillet et spørgsmål, der ligger vi på omkring 80-85%, hvor botten angiver, at de har fået et svar. Det ved vi selvfølgelig ikke, om de har, eller om de har forstået svaret, men det er i hvert fald der, hvor konversationen den stopper, kan man sige. Så der er i hvert fald en sandsynlighed for, at man har fået et svar, man kunne bruge. Vi kan også se, hvis vi tager vores samlede antal henvendelser på mail, på telefon og på chatbotten, at botten den stille og roligt har øget sin andel til at ligge på omkring 20-25% af alle henvendelser, de går via chatbotten. Og ud af dem, der er det så cirka de her 80-85%, når det bliver angivet, at der er modtaget svar. Så glimrende samarbejde. Jeg har været god til at holde en løbende opfølging, ikke? Og også til at vi falder ret hurtigt ud af, at vi ikke har behov for specielt meget opfølging faktisk, ikke? Så og reduceret vores antal møder. Så egentlig rimelig smertefri implementering, vil jeg sige, og nemt system at arbejde i.